Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi teste ting fra køberen, og Holly starter. Og det bliver jo bare spændende, så vi tester det her før. Nogle Skittles i skumting. Ja. Jeg tror, Holly hun tager en pink. Jeg tager også en pink. Det er sådan noget her. De ser sådan her ud. Jeg giver den 7 ud af 10. Hvad giver du den? 7 ud af 10. Okay, min tur. Jeg vil gerne teste sådan nogle her. Sådan nogle har vi faktisk aldrig smagt før. Nej. Men det der udenpå. Det ligner sådan, eller Ja, det skulle det er bare forestille blå. sig at ligne en Det er bare blå. jordtrøje. Det ser sådan ud. Det er chili. Det er det. Det smager dårligt. Det skal vi aldrig smage igen. Aldrig i livet. Den gør jeg en 3 ud af 10, for den var ikke dårlig, men den var heller ikke god. Jeg giver den 3 igen. Den var ikke dårlig, men den. Din tur til at vælge. Ja, Ja, den var bare ikke særlig god. Den her. Så noget fra Looney Tunes Show. Det er sådan noget skumagtigt. En skumslikkepind. Det ser spændende ud. Og den ser så sådan her ud. Kan du se? Den er hård. Prøv ud, der så knaser den. Det smager ikke særlig godt. Hvad giver du den? Det er jo i skammen. Au, for døden. Hvad giver du den? Ved jeg ikke, hvad bliver den? En 4 ud af 10. Jeg giver den 10. 10 ud af 10. Tror jeg ikke, jeg kommer til at gøre med nogle af de her ting. Nej, hvad var 4 ud af 10. 4 ud af 10. Jeg troede ellers, du sagde, at du godt kunne lide den. Ja. Min tur. Jeg tænker, at vi skal smage sådan nogle her ting. Sådan noget har jeg faktisk aldrig set før. Nogle kiks med Nutella. Eller Nutella. Det hedder Nutella. Ikke Nutella. Jeg havde Nutella. Hvad smager det? Det er det. Du har ikke smagt det, så det kan jeg faktisk ikke sige. Jeg kan ikke lide Nutella. Det er for klamt. De ser... Ej, Prøv lige at tage dem. ej, De ser sådan her ud. ej. Der er en panda her. Hvor mærkeligt. Hvor de spiller smart. Hvor mærkeligt.
at det der... Det smager godt, ikke? Det smager faktisk ret godt. Det gør jeg en 8 ud af 10. Jeg giver den etter. En 1 ud af 10. Okay, din tur til at vælge. Du kan bare give den til mig. Så noget Nutella noget. Det hedder Nutella. Nutella stang noget, som man kan putte ned i Nutella. Det hedder ikke Nutella. Det hedder Nutella. Pas lige på, at du ikke Kig lige. Det ser lækkert ud. Kom lige herhen. Det smager. Det troede jeg også, det var. Fordi det er jo vi er i køberne her. Det ser sådan her ud. Du skal ikke vise det, det er kun mig. Den er god. Nu skal jeg. Jeg er klar som anden sidste ting. Den her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, om det er bolsjer eller... Jeg tror altså, det er bare vin. Ja, det tror jeg også, at det ligner det. De ser sådan her ud. Og de ser. Jeg har den lidt skummeragtigt. Det synes jeg ikke. Jeg synes faktisk, det smager sådan lidt kedeligt. Jeg synes, det smager sådan lidt suragtigt i det. Man kan synes, det er surt. Nu er det dejligt sammen. Jeg giver den en 3 ud af 10. Jeg giver den Hov, 10'er. Jeg giver den en 10'er. Vi venter. Jeg tror ikke, vi gjorde det med denne her, men den giver jeg en 10 ud af 10. Jeg giver den en 10 ud af 10. Og en 10 ud af 10. Nu skal du have en ting. Jeg tager Sidste den her. ting, det der. Du skal først lige vise det, Holly. Du kan bare give mig den, så jeg kan vise det. Så har vi det her noget. Det er ret fint. Det ser lidt ulækkert ud, men det smager altså. Det her, det er seriøst det dårligt. Fordi vi er bare det første pære. Hvordan ser den ud? Jeg tror, de her smager lidt trist. Må jeg prøve? Og jeg tror, de her smager af jordbær. Tager du den der? Se, de ser sådan her ud. Tager du sådan en? Så tager jeg sådan en her. Og hun viste det ikke ordentligt, men det er sådan nogle her. Sådan nogle her inde i. Okay, ja. Nu smager vi lidt. Endelig er det bare sådan noget vingummi noget. Det smager faktisk ikke engang særlig godt. Det er virkelig Det kan klart. jeg ikke spise. Det er sådan noget knæse noget vingummi. De smager seriøst dårligere end dem her. Hvorfor skal du sige Hader de. Okay, hvad for en ting kan du bedst lide? Jeg kunne bedst lide den her. Og jeg kunne også godt bedst Jeg kunne bedst lide den her. ja. Og jeg kunne... Så er Holly kommet tilbage. Og nu vil vi bare sige farvel. Og det var en god smagstest, og vi ses en anden gang.
Vi ses.